ikke herinde. Så er de røde. Ja, de er sådan, de er jo lavet færdige. Det er også en køb på dør, hvor vi har prøvet en gang. Men den her, den har du hævet det beslag, har du ikke? Jo, jeg har også et helt nyt beslag, jeg har lavet. Ja, se den der, og den der langt bagud, så skal man køre med det beslag. Og det er et problemer der. Men det her, det er originale huller her. Ja. Så har jeg sat en ny i her. Ja, ja. Hej, hej. Det er bare lige det der. Nu skal I til at... Nej, der er kø derude, så... Nå, okay, kom ind. Nej, de er bare ude, det går stærkt. Ja. Hvad skal vi, Johnny? Hvor skal vi sidde herinde eller derude, eller? Ja, det er nok koldt derude, tror du ikke? Jo, jeg tror, det bliver ret hurtigt. Ja. Ja. Du har sådan en mikro ind her. Vi tager bare lige. Ja, sgu da, det er flot. Den er flot. Ja, ja. Den er udstyret til. Ja, og så reserven hæften i det. Bare op i det røde felt. Du kan spørge både efter decibelmåling. Ja, det er en nyproduceret. Ja. Ja. Hvad står der i? Man kunne få det. Jeg kan se, det der er lidt navn ud. Ja. Har du prøvet noget olie? Det er helt nyt her. Sprit. Ja, den er brækket af her. Det er ikke, hvad fanden... Har du? Jeg må lige finde den anden, for den er nem at sætte på rimelig. Der er lige midt i det.